danser jul igen. Det lader sig ikke skjule, og vi er vældig med på den. Vi snakker kun om julen, og derfor har vi også valgt at lave denne lille julekalender. Ja, jeg glæder mig til at vise det danske folk, hvordan vi fejrer jul på slottet. Følg med hele december, mens jeg afslører slottets julehemmeligheder. Ding, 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 ding.